Wow, er jeg usynlig? Kan jeg så gå igennem vægge? Det kan jeg så ikke. Morten! Hallo? Morten! Hallo, hvem der? Hej og velkommen til Sams Nyheder, showet hvor vi giver jer derude de sprødeste nyheder i hele Danmark. I dag handler den efterlyste forbryder Torben Tyv. I går aftes brød han ind i byens lokale Netto for at stjæle alle kanelsnegle. Vi ved ikke hvornår han kommer til at lave indbrud igen, men der er én ting vi ved. Tak for denne omgang! Vi ses! Jeg må redde verden. Som en superhelt! Nu kan ingen stoppe mig. Jeg vil ikke være med til det her. Jeg er uskyldig. Au. Oh.